Hey, Søren Reif her. Forleden lagde jeg en video op om strømforsyninger og det at få strøm til sine pedaler sådan mere generelt set. I dag vil jeg fortælle og vise, hvordan jeg får strøm i mit nye pedalbræt, eller til mit nye pedalbræt. Det er en strømforsyning, som modsat hvordan jeg har haft det tidligere, så er den bygget op i moduler, fysiske moduler, som jeg selv sætter sammen. Og det betyder, at jeg får lige præcis den strøm, der er nødvendig til de pedaler, jeg har i mit setup. Super smart, super handy, vejer ikke særlig meget, og der er masser af strøm, masser af muligheder. Men det vil jeg vise nu, og så håber jeg, at det kan blive til en inspiration for dig, fordi du kan sagtens bruge det, uanset om du har den her G2, som ligesom er centret i mit setup, eller om du har et ganske almindeligt pedalbræt. Nå, lad os kigge lidt her under låget. Det er lidt Lego-klods for guitarister. Det er i hvert fald bygget op i moduler. I kan se her, det er centret, generatoren, som laver alt det strøm, som jeg har brug for. Den kan lave 5.000 mA, så der er rigeligt med strøm til alle de pedaler, jeg har. For generatoren bliver det sendt ned i de her to, som er distributører. Det eneste, de gør, det er at sende strømmen videre og sørge for, at der bliver sendt nok strøm ud til alle de udtag, der sidder i den her. Jeg vender tilbage igen til det der med udtagene, hvordan man sætter det sammen senere. Fra distributørerne kan det gå til, for mit tilfælde, 2 forskellige typer bokse, æsker, dimser. Enten så går det til de her, der hedder isolatører, eller isolators, som pedalerne, de enkelte pedaler hernede, så er forbundet til, og som gør, at hver enkelt udtag er fuldstændig isoleret, så man ikke får problemer med brug. Det er også i dem her, de leverer 9 volt som udgangspunkt, men hvis man ligesom sætter 2 sammen, et udtag består af en hvid og en sort her. Hvis man sætter dem sammen, så man egentlig bruger 2 udtag, så kan man få strøm nok til, hvis jeg for eksempel vil køre 18 volt for min plexidrive her. Ellers så leverer de 9 volt som udgangspunkt. Og hvis jeg så har brug for rigtig mange milliampere, så i stedet for at den går til de her isolators, så sender de her distributører, så sender de strøm til de her, som hedder Time Lords, som er dem, der leverer strøm til mine Strymons. De 3 Strymons, der sidder heroppe på hylden, de kræver rigtig mange milliampere, og der sørger de her 3 for, at der bliver leveret milliampere nok til dem. Stadigvæk er det bare 9 volt, men der bliver leveret rigeligt med milliampere. Hernede, der kan I se, der sidder noget, der hedder en Doppler, som også laver de 9 volt om til 18 volt. Det kunne jeg jo egentlig gøre på samme måde, som jeg gjorde med den her plexidrive, men fordi at plexidriven, den bruger måske 34 milliampere, når den kører 18 volt. Men den her kompressor, som jeg også gerne vil køre på 18 volt, den bruger væsentligt mange flere milliampere, når den kører på 18 volt. Og derfor for at være sikker på, at den får strøm nok, så anbefalede de for Gigrig, at jeg brugte sådan en Doppler her, fordi så er man sikker på, at der kommer rigeligt med strøm til den. Men i alt kan du se, at det er et rimelig kompleks setup, men hver af de her bokse vejer jo forbløffende lidt. Den her vejer selvfølgelig noget, men stadigvæk så vejer det her væsentligt mindre end en almindelig strømforsyning. Plus at jeg kan sætte dem lidt sådan, at de generer mindst muligt og tager mindst muligt plads i forhold til, hvad jeg ellers har pedaler. Så det er et super let system. Og hvis jeg begynder at tænke, jamen, er der egentlig flere udtag tilbage i de her isolators? Nej, det er der ikke. Jamen, jeg går egentlig og drømmer om at købe en eller anden pedal mere. Så er der heldigvis plads til en isolator mere her. Og så kan jeg egentlig have flere pedaler, som så får strøm for den. Skulle det være en pedal, der vil have mere end 9 volt, så er der flere tilgængelige udtag her på distributøren, hvor jeg så kan sætte en tilsvarende boks eller en af dem her til, som vil kunne sørge for, at den også får isoleret udtag, og den får rigeligt med strøm. Og i princippet så kan man sige, en generator, en distributør og en isolator, så er du allerede godt i gang, fordi så har du i hvert fald strøm til 4 pedaler på den her måde, og så kan du udvide hen ad vejen. Og man kan sige, en generator, en distributør og 2 isolatører eller isolators, så er der strøm til 8 pedaler. Og det vejer forbløffende lidt, og er forbløffende nemt at forbinde og sætte op. Og jeg synes i hvert fald, at det er en super god og handy løsning for mig med det her setup. Jamen, det var et kig under låget.
Inden vi helt slutter rundvisningen, så vil jeg lige vise dig sådan en typisk æske fra The Gig Rig. Isolatøren, isolator, med de 4 udtag her. Den får strøm med et tilsvarende kabel fra en distributør. Og så her sætter du de her kabler i, som går ud til enkelt pedal. Du kan se, at hver kabel har en hvid og en sort markering på kablet. Sætter dem ind, trykker ned, og så har du strøm til din pedal. Og du klipper bare kabel til, så det passer i længden. Hvert kabel er kæmpe langt, så der er ingen problemer med det. Så det er super enkelt, super lige til. Og køber du flere pedaler hen ad vejen, så er det bare et spørgsmål om at købe en isolator mere og sætte den til. Så har du strøm nok igen. Jeps, det var et kig under hylden, og jeg håber, du kunne bruge det til noget og fandt det inspirerende, fordi du skal jo huske, at det her modul måde at gribe det an på nu, at det kan du bruge til hvilket som helst pedalbræt. Du behøver ikke at have en G2, du kan bruge det til hvilket som helst pedalbræt, og de laver også beslag, der gør, at det er let at sætte under pedal train, eller hvad man nu ellers bruger. Så det vil sige, at på den måde kan man måske være lidt mere fremtidssikret. Det kan godt være, at starttingene egentlig koster lidt mere, end man har lyst til, men samtidig så kan man bygge videre på det, og man er måske mere fremtidssikret, end hvis du køber en eller anden tilfældig strømforsyning lige nu. Det ved du meget bedre end mig, fordi jeg ved ikke, hvad du går med planer om, hvad du skal have i dit pedalbræt, og hvad du skal skifte ud af og sådan noget. Jeg kender bare mig selv og ved, at man kan godt blive fristet til en eller anden ny dims her og der, og så er det skønt at vide, når man mangler lidt strøm, så det værste, der kan ske, det er nærmest, at jeg skal købe en lille boks til, og så sætte til det, jeg allerede har. Så er jeg flyvende igen. Jamen, jeg håber, det var inspirerende, og så håber jeg, du får en helt fantastisk dag. Hej så længe!